Så Kasper. Goddag. Hvor er vi på vej hen, Magnus? Jamen, et sted i nærheden af nok det gule rev. Forbi Aalborghus måske. En lille tur. En tur ud på det blå? En tur ud på det blå. Ja. Vi har sejlet i små 10 kilometer, så det er 8 sømil cirka fra Hanstholm. Det vil være et godt stykke ude på småt. Hvad er vi sejlende i? Hvad sejler vi? Ja, vi sejler jo i en Ruds 565 DL. Nej, 535 DL. Ja. Big Fish. Ja. Og med os har vi en god gammel 60-hesters Eivind Rode, evighedsmaskinen. Den aldrig vil dø. Det er fedt det her. Så er vi ved at være ude på revet. Vi har haft nogle stop på vejen ud. Det har givet en enkelt fin torsk. Der har været mange knurhaner og mange makreller også. Mange hug og sådan. Så nu er vi sådan set bare ude i det blå. Bjørn, I kan se derovre. Han er ved at scanne for fisk. Han har nogle finere grej end vi har. Og ellers så er det faktisk bare ude af. Vi er så langt ude efterhånden, at vi har fået både mig og Magnus har fået en sms med velkommen til Norge. Så vi er ude på revet nu. Magnus har noget større på. 2 fine sej har vi lige fået. Kommer der. Ligner endnu en sej. En torsk. Nej, en sej. Ah. En lyssej. Ordentlig fin. Fin basse. Hvad siger vi til det? Det er sgu bare en enkelt, du. Et ordentligt basse dernede, man kan se. Bedste torsk. Øj, den er fin. Mægtig fin, den der. Det er en kippers. Sådan der. Hold da kæft. Så går turen indad. Vi er lige nu cirka 26 km ude. Solen er lige så stille ved at gå ned bag os. Ja. Jeg tror, vi er kommet afsted med en, det ved jeg ikke, en 30 fisk, nok 20 fisk, nok ikke ved siden af 20 fisk. Ja. Og en sprutte. Ja, og en sprutte. Båden, den er lidt beskidt. Den har set bedre dage.